Dengang blev det en bulldog, 7 gram, og så i en, en fed gul farve, der blev prøvet, og som gav mig 3 fisk i løbet af 20 minutter. Sort på bagsiden, og gul på forsiden. Og jeg må sige, det er en kastemaskine, man kan kaste perfekt med den selv med 0,28. Og så, jamen, de hugger jo på den jo. Jeg har nok haft 5-6 fejlhug, så helt perfekt. Knæk og bræk til alle, med eller uden bulldog. Det er torsdag eftermiddag, og det er Søjet i Mjøls, og det er bulldoggen i sort og hvid udgaven. Og den blev lige taget første kast. Og se lige, hvordan søen ser ud. Det kan godt være, det er gråvejr, men det er det perfekte fiskevejr lige nu. Mjøls Fiskeri Søjet. Erik Ekvad Petersen ud at teste bulldog med fisk i første kast.